Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag er det jo Tobola torsdag. Tobola torsdag er jo dagen, hvor I trækker en forkortelse op af hatten og kigger på, hvad den i virkeligheden betyder, om den er vigtig for dig, som driver en webshop. Det vi skal kigge på i dag, det er duplicated content og canonical URLs. Specielt canonical URLs kan være lidt svære at forstå, så jeg tænker, at det bedste vi gør, det er straks at komme i gang. Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Hej, rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Blæsbjerg. Er du ny her på kanalen, og kunne du godt tænke dig at få lidt flere business og marketing hacks til, hvordan du kan få din webshop til at vokse, så klik meget gerne på abonner hernede under. Ja, er det første gang? Kaffen er altså godt noget kaffe så tidligere morgen her. Er det første gang, du ser Tombola Torsdag, og synes måske, at navnet Tombola Torsdag virker som en lille smule fjollet, så er det alligevel ikke helt ved siden af. Jeg synes faktisk også, at der er rigtig mange termer, forkortelser og buzzwords i vores branche, som et eller andet sted gør det hele lidt sværere at finde ud af, og nogle gange så bliver man mødt af nogle konsulenter og nogle forskellige bureauer, og så får man kastet sådan nogle forkortelser i hovedet, og så sidder man lidt og tænker, det skal jeg nok vide, hvad er. Så jeg må hellere gøre, hvad de siger. Tombola torsdag og formålet med Tombola torsdag er at, ligesom at få klarlagt, hvad de her forskellige ting de betyder. I dag der skal vi kigge ind i duplicated content og, canonical URLs. Det kan være helt svært at sige canonical URLs. Hvad er det for noget, og hvorfor er det vigtigt for dig, som har en webshop? Og jeg tænker egentlig, at den nemmeste måde at forklare det hele på, det er at starte i den ændrede duplicated content. Til trods alt det nemmeste at forklare duplicated content er, at når du har en side, eller rettere to sider, på din webshop, som indeholder næsten det samme, eller præcis det samme, og Google kan dermed ikke finde ud af, hvilken side den skal ranke højst, og ender med at vælge en helt tilfældig side. Dertil kommer også, at hvis der er for mange sider, der begynder at ligne hinanden i sådan ordlyd og billeder og sådan noget, og man begynder lidt at sidde og kigge på, at der er ikke rigtig nogen forskel på det, jamen så kan du også løbe ud i den her risiko her og få duplicated content på dit site. Det øjeblik, du er uden at duplicated content på dit site, så bliver dit site mindre værd, og Google kan ikke finde ud af, hvad den skal ranke, og den ender måske med at vælge en tilfældig, eller vælge slet ingen af de her sider på din webshop. Det, som jeg vil prøve at kigge lidt ind i her, lad os prøve at tage et eksempel. Jeg tænker, at den nemmeste måde at forklare det her på med det her duplicated content, og hvornår det kan opstå, det er lige, jeg har lavet, for en gang skyld har faktisk lavet et par plancher, som jeg lige vil vise, for det gør det helt lidt nemmere. Jeg finder dem lige på computeren. Lad os starte med duplicated content, og den her tekniske løsning for det at have duplicated content på sit site, det er at sætte nogle canonical URL'er op på din side og ligesom få løst det her problem. Men for ligesom at få det vist, hvordan problemet kan opstå, så prøv at kigge med her en gang. Det, som vi her har, er en teknisk løsning for duplicated content på dit website. Du har to ens produkter, men to forskellige URL'er for de her produkter på dit website. Det er sorte sko, og det er sorte og røde sko, hedder produktet, men det ligger i den kategori, der hedder sorte sko. Du kan også have det, den der hedder røde sko, og der hedder det sorte og røde sko. Det er præcis den samme vare, men den ligger i to forskellige kategorier. Og nu er det jo så spørgsmålet, hvad er det så for en af de her to fuldstændig ens produkter, der så skal ranke højst? Og det er meget vigtigt at gøre, det at du vælger en, og den du vælger, det er din canonical URL. Og det vil egentlig sige, hvis nu vi siger, at vi for eksempel tager den øverste og siger, at det skal hedde skobutik.dk/sorte-sko/sorte-og-røde-sko, at det er den, det handler om, så er det den, der er din canonical URL, og så skal den anden stilles over til den. Det vil sige, at du fortæller nu Google på en nem måde at sige, det er produkt nummer et, det handler om, det er den, du skal ranke højst. Et andet eksempel, og der, nu bliver det sådan lidt, nu går vi over i Yoast og WordPress og WooCommerce her, som der også står i beskrivelsen til programmet her, så kommer vi også omkring Yoast. Det, som det handler om her, det er, at når man har sit WordPress-site, eller har sin webshop i det hele taget, Yoast, som er et plugin til WooCommerce, løser det her problem out of the box med WordPress. Det er sådan, hvis vi kigger på det her og siger, at vi har her en eksempel, den hedder eksempel.dk grønne kjoler, så har vi en, der hedder https eksempel.grønne kjoler, så har du en her, der hedder http 3 gange
dk.grønnekjoler. Hvad er det så for en af dem her, der er den rigtige? Man kunne også vælge at sige, at man kunne gøre det her eksempel endnu værre, og sige, at der kommer for eksempel noget trafik fra, du har et indgående trafik, du har et link liggende på, på et medie, for eksempel Facebook, og det bliver fanget af Google, og du kommer ind forbi den her side, så vil den jo have et UTM-parameter efterfølgende, altså meget lang linje, hvor det er, at du så har en chance som webshop-ejer for at se, at trafikken kommer fra Google. Det kan også være, at du sidder og kører noget affiliate link derude, der er et hardcoded link, der er en blogpost derude, som peger over på dit site, og klikker man på den her, jamen så er der også et indgående link derfra, og der er jo også et UTM parameter på, et partner ID bag på den her, og det betyder så også, at nu har vi så ikke her i, som et eksempel her, 3, men hele 5 URL'er for præcis det samme produkt. Og det, som Yoast gør for dig, når det er, du sætter det her op, det er, at du skal slet ikke tænke på de her ting. Fordi Yoast klarer det for dig. Det er egentlig så simpelt og så simpelt bygget op, at du fortæller din webshop, når du laver din website, når du laver din URL på din WordPress WooCommerce shop, at det er den her, der er den rigtige. Selvfølgelig eksemplet her, hvis det er, at man sidder og har to ens produkter, og de ligger i to forskellige kategorier, jamen, så er det dig, der skal vælge. Men når du først har valgt, hvilken der er den rigtige, den canonical URL, så er du ud over problemstillingen. Det man også kan bruge det her til, og det vil jeg egentlig godt lige vise et eksempel på, jeg laver lidt søgemaskineoptimering ind imellem, og jeg tænker lige, vi skal prøve at kigge ind i sokkeposten faktisk, fordi der har man jo en opgave, der hedder, at man vil gerne ranke højt på ordet strømper. Det man så har gjort på sokkeposten, det er jo, at man har lavet en lang række blogs igennem lang tid, og den overordnede blogside, den er så kommet til at ranke på ordet strømper. Og det er jo ikke den, vi ønsker, folk skal finde, kan man sige, når de går ud og leder på Google. Vi vil gerne have dem til at finde landingpagen på webshoppen, som omhandler de her strømper. Og hvordan kan man finde ud af, hvordan de her forskellige ord, og hvad er det for nogle sider, den ranker på osv., det kan man gøre ved at gå ind i Google Search Console. Inde i Search Console, der har man en mulighed for herinde at gå ind og lure lidt, hvordan tingene hænger sammen. Jeg skal nok lige smide et link hernede under noget mere omkring Search Console, hvis du er interesseret i det. Men nu viser jeg bare lige den her del her i dag. Det kan rigtig mange fede ting værktøjet her. Nu er det sådan, at jeg vil godt have en søgetype, der hedder på nettet. Jeg vil godt have de sidste 3 måneder, og så vil jeg godt have en forespørgsel. Og mit forespørgsel, den skal være unik og nøjagtig, og skal kun indeholde ordet strømper. Så nu har jeg fået strømper frem, og det er jo ikke noget særligt opløftende resultat for webshoppen her. Der har været 5.460 eksponeringer. Det er super cool, men der har ikke været nogen kliks, og det er jo ikke særlig godt. Så det skal vi have gjort noget ved. Og det man kan kigge ned over her, det er jo, at man kan sige, jamen, hvad er det som en forespørgsel? Jamen, det er jo selvfølgelig begrænset til strømper. Nu kigger vi så, hvad er det så for nogle sider, den her den rammer ind i. Og den rammer ind her i en side her, som har fået de fleste eksponeringer, som hedder alt om strømper. Lad os prøve at se, hvad det er så er for en side. Det gør man lige ved at klikke på ikonet der, og så kommer vi over på siden her, og det er jo, som jeg havde undersøgt lidt på forhånd, må jeg nok indrømme, alt om strømper og sokker, og det er jo super fint, men det her er jo en category site. Det er jo en blogpost 3, hvor det ellers bare peger der nedad på alt, hvad sitet indeholder. Simpelthen et sitemap, der ligger, og det er vi jo ikke interesseret i, at det er det, der skal blive ranket på. Så lad os prøve at kigge på, hvad der ellers er i Search Console. Kigger på det her, så har vi sorte strømper, eller strømper stort udvalg. Det er nok den, vi gerne vil have. Hvis jeg åbner den en gang, så får vi her vores URL op i toppen her, og det er jo den rigtige side. Det her, det er jo noget med strømper og stort udvalg til ham og hende og strømper osv. Og en fint opbygget webpage her, som landingpage her, som jo et eller andet sted er den, der skal rammes ind på. Det man så kan gøre her, det er, at man trykker på Rediger side. Nu kunne man jo godt fristes til at måske at lave en redirect. Hvis du sidder og tænker lidt på, hvorfor laver han ikke bare en 301 redirect og sender folk direkte videre fra siden her direkte over på den her udvalgsside landingpagen, hvor man køber strømperne. Det er fordi, jeg ikke ønsker en 301. Jeg ønsker ikke, at siden her bliver flyttet. Lidt ligesom du har to ens produkter, men i to kategorier. Du ønsker ikke, at folk ikke kan komme ind på det ene produkt i den ene kategori, eller i den anden kategori. Man skulle kunne finde den i begge kategorier. Siden her er jo en toppage på blogdelen. Jeg ønsker jo ikke, at folk ikke kan finde den, men det jeg ønsker, det er, når Google kommer forbi, at så skal Google vide, at det ikke er den side her, det handler om. Det handler om en anden side, og det er den canonical URL, som jeg nu sætter ind.
Det, som vi gør her, det er jo simpelthen, at vi kopierer vores landing page URL herover. Så er den på siden her. Ned i bunden af sitet her, der har vi simpelthen en mulighed for, hvis vi går ind under, nu er den lige åbent her, så går ind under avanceret her, og så herinde, der kan vi rent faktisk sætte vores canonical URL, og det er jo selvfølgelig, vi gerne vil have den peget over på strømper, stort udvalg. Det gør man sådan der, og så siger jeg i virkeligheden bare opdatere. Det, der sker nu, det er jo, at den side her, den kommer til at pege over på den side, vi ønsker, at folk skal finde, nemlig siden her, som hedder strømper, stort udvalg. Så det er en måde, hvordan du kan bruge de her canonical URLs til ligesom at pege Google i den rigtige retning på dit site og forhindre både dobbelt content, men også uhensigtsmæssigheder i forbindelse med, når folk finder en given side på et ord, der hedder strømper, for eksempel gerne vil have peget over et andet sted. Nu er vi lidt i gang med det her, lad os lige prøve at se, om der er andre ting hernede af, som også skal peges væk, og det ser der ikke rigtig ud til at være. Det ser jo alt sammen meget fornuftigt ud. Det var faktisk kun i den her alt om strømper og sokker, som man lige skulle have peget i den rigtige retning. Nu gør vi noget, der lige ved over det, som det egentlig handler om her. Jeg synes jo godt nok, det er lidt træls, at der har været 1278 eksponeringer på den her, uden at der er nogen, der faktisk har klikket på den. Så lad os lige se, hvad der står inde på selve siden herinde. Ja, det er også en lidt sørgelig tekst, en lidt sørgelig SEO-titel, der er blevet lavet hernede. Strømper til ham og hende stort udvalg. Se hele udvalget her. Sådan der. Nu bliver det et call to action. Det er jo lidt vigtigt. Det mangler jeg simpelthen på den her. Strømper til fest til hverdag. Fest på sokkerbørsten finder du et stort udvalg. Du finder klassiske sorte og farvede designs. Sådan der. Så nu begynder det her at ligne noget. Nu er der ligesom lagt op til, at det er det, det handler om. Vi får strømperne to gange. Ellers lige prøve at se, hvordan det ser ud på en computer. Der har vi resultatet heroppe. Det synes jeg også er ganske udmærket. Sådan der, vi har selvfølgelig stadigvæk en grøn knap stående der. Så nu har vi simpelthen lige fået ændret teksten, lige gjort lidt mere sprød her. Det er også en del af øvelsen her. Godt, det er i hvert fald call to action for alle pengene. Så tænker jeg lige, at vi trykker på opdatering en gang. Sådan der. Så er den faktisk opdateret siden her. Så nu har vi egentlig nået et godt stykke omkring. Stopper lige min skærmdeling. Sådan der. Så det var egentlig duplicated content og canonical URLs. Så en canonical URL er altså den URL, eller det produkt, den side, den du gerne vil have Google skal indeksere på dit website, frem for et andet. Så der er altså en mulighed for, hvis du har noget content, der ligner hinanden rigtig meget, eller sågar et produkt, som er det samme, og viderestille din URL, lave den canonical URL, sæt den ind og få den peget i retning af den side, som du ønsker skal indekseres på lige præcis din webshop. Jeg håber lidt, du har fået noget fornøjelse ud af programmet her. Hvis du sidder og har et spørgsmål til det her canonical URL og duplicated content, så er du selvfølgelig meget velkommen til lige at smide et spørgsmål hernede under videoen, så skal jeg vende tilbage til dig så hurtigt som jeg overhovedet kan. Skulle du have lyst til at få lidt flere business og marketing hacks til, hvordan du kan få din virksomhed til at vokse, så er du meget velkommen til at klikke på abonner hernede under. Stik også gerne lige videoen et like, så vil jeg blive super glad. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi ses næste gang. Ha' det fantastisk. Så længe. Vi snakkes ved. Hej.